26 år. Og jeg går på den frie lærerskole. Så kan jeg godt lide at være i grupper med rigtig mange mennesker. Hej! Ja, jeg hedder Rista, og jeg går på den frie lærerskole. Det gør jeg. Og så er jeg 25. Altså, det er jo bare toppen, altså. Og så, for sådan, altså, hvor lang tid har I? Eller, altså, fordi jeg kan jo, jeg har jo prøvet det meste, kan man sige, så rigtig meget jeg godt kan lide i hvert fald. Det er sikkert, ja. Hej, jeg hedder Thea. Jeg går på en frie lærerskole. Ja, og det er mega fedt. Det er det. Men der er sgu nogen, der irriterer nogle gange. Jeg kan rigtig godt lide at slå på folk. Ja, goddag. Jeg hedder Jens. Jeg går på en frie lærerskole. Jeg er 24 år gammel. Og det går bare skide godt det hele. Jeg skal her i morgen, der skal jeg til fodboldturnering. Inde i Svendborg. Det er sådan en udtalelse til Europamesterskabet i VM. Jeg tror bare, det er så meget opbakning hjemmefra. Det er virkelig bare. Det er bare det. Jeg vil bare lige helt gas. Det er utroligt sådan. Ja, skide. Jeg hedder Selina. Jeg går på en frie lærerskole, og det gør jeg også. Det er dejligt. Jeg er 34. Nå, ja. Og jeg kan rigtig godt lide at høre popmusik. Hej, jeg hedder Anne. Jeg er 26 år og går på den frie lærerskole. Hvor fanden er mine piller? Jeg kan godt lide... Er nogen, der har set min medicin? Jeg kan godt lide, at jeg kan finde mine ting. Hej. Hej. Jeg havde slet ikke set det. Nå, hej. Ja. Ej, okay. Ej, det er jo... Ej, fedt med det. Jeg hedder Asta. Og jeg går på den frie lærerskole. Nå ja, så er jeg
25. Og så, ja, der er en, jeg bare rigtig godt kan lide.